Annette Hansen skriver, tror du virkelig på, at hvis Danmark skærer CO2-udledningen ned til 70%, så redder vi verden? Jeg vil vende det om og sige, hvis Danmark ikke går foran, så svigter vi de muligheder, vi har som et af verdens mest avancerede lande, når det kommer til grøn omstilling. Vi svigter en mulighed for at lede verden, og dermed kan vi jo næsten med sikkerhed sige, at så kommer vi til at bidrage til, at klimaforandringerne kommer til at ramme os hårdt, i stedet for at bidrage til, at verden rykker i en retning af en grøn omstilling. Jeg tror kun, vi er begyndt at gøre os forestillinger om, hvor meget det kommer til at påvirke vores liv. Det er en omstilling af det danske samfund i lighed med industrialiseringen, som greb ind i måden, vi levede på, måden, vi forbrugte, eller forbruger og køber ind, handler på, måden, vi arbejder på. Det er den samme type af fundamentale samfundsomstilling, vi har fat i. Det skal vi ikke frygte, det skal vi række ud efter, fordi i det bæredygtige Danmark, der venter på den anden side, det bliver endnu en gang et sted, hvor folk vil ønske, at de kunne leve på samme måde der, hvor de er, og som kan inspirere andre. Og det tror jeg, der kommer nye jobmuligheder ud af, nye produkter, vi kan sælge til andre, nye måder at samarbejde med andre lande på. Og lad man stå til, så bidrager man i hvert fald bare til, at de fremtidige generationer kommer til at kæmpe med konsekvenserne af, at vi ingenting gjorde. Så jeg ser ikke noget alternativ til at handle, men jeg frygter, at vi får sort stillstand i stedet for grøn handling. Ja, Annette fortsætter, selvom ingen andre er med, desværre så store er vi heller ikke, og så meget forbruger vi så heller ikke. Men det er jo rigtigt, altså på den måde har du ret i, at det redder jo ikke hverken planeten eller atmosfæren, at vi alene reducerer vores CO2-udledning med 70%. Men bare det forhold, at vi har siden 1990 oplevet, at vi er blevet rigere og rigere, at vi er vokset som økonomi, men uden at vores udledning af drivhusgasser er fulgt med, er jo noget, der vækker opsigt over hele verden, og som fortælles som en historie om, at man faktisk godt kan øge sin levestandard, uden at man behøver at belaste jordkloden mere. Og det er jo det eksempel, vi kan vise. Et grønt velfærdssamfund, hvor folk ikke lever i fattigdom, hvor folk ikke står uden job, fordi det forsvandt, da den grønne omstilling kom, hvor uligheden ikke eksploderer, men hvor vi i stedet for lever i et land, der ikke er præget af luftforurening, ikke er præget af stigende oliepriser, fordi vi ikke er afhængige af olien. Alle de ting, det er jo gode ting, som vi kan få, hvis vi rækker ud efter dem, og som kan gøre, at vi kan blive det her mønstersamfund.